Hej, mit navn er Sten Brosbjerg. Jeg er fader til Way to Work, forstået på den måde, at udgangspunktet for hele det her værktøj er en række samtaler og sparring, jeg har haft med en masse forskellige mennesker. Vi har talt om, hvordan ord som karriere bor i hovedet på dem, hvor aktive de er på jobmarkedet, og i det hele taget, hvad er ingredienserne i et godt liv. Ekstraktet af de her samtaler har jeg kogt ned til, lidt jobsøgende er man vel altid, men jobbet skal finde mig. Den her indsigt er udgangspunktet for Way to Work. Værktøjet er målrettet dem, som vi kalder ambitiøse danskere med en mellem- eller lang uddannelse. Altså nogle mennesker, der forventer mere af deres job og omgivelser end en månedlig lønseddel for dataløn. Men lad mig starte med at spørge dig om en ting. Hvornår har du sidst sat dig ned og lagt en strategi for de næste 3 år? Ofte skal der en fyring med et efterfølgende outplacement forløb til, før vi får sat os ned og lagt en strategi for vores liv. Personlig branding er et af tidens store bossord. Livet er jo en lang konkurrence, hvor vi slås om de bedste jobs, de bedste dates, de bedste kvadratmeter. Dem, der klarer sig bedst i den her konkurrence, er typisk dem, der har sat sig ned og svaret på de her essentielle spørgsmål som: hvad gør mig glad? Hvad giver mig energi? Hvad tager min energi? Og hvordan handler jeg på den her indsigt?